sweet. Og det er sweet, det er det er boogie, det er rap, det er det, pop, det er fedt, det er rock. Jeg kan ikke klare den, prøv lige at sige det. Den med en flying day. Vi finder en anden. Jeg kan også noget noget fra. I deres væggen med kødsovn. Det smagte mega godt. Det var romantisk, og vi spiste ligesom i den der tegnefilm, ja. Men da vi kom i seng, og hun lå nøgen med mig, var der pludselig noget.